Hvordan smuk? Har hun sko på? Hun har kjole på. Ja, hun. Og højhælede sko. Nej. Ja. Ja. Hun er den fineste. Nej, det er hun ikke. Nej, det Det er hun ikke. Det er Tusses Viddomsbød. I Kaj og Andrea, der var prinsessen smukkest. Ja. Hun er flot. Hun er nice. Og ja. Prinsesse. Ellers? Ja. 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 Hun er en prinsesse. Ellers? Jo. Jo. Og en trøj. Ups. Ja, du er skulle sige til sidst. Ja, det, ja. Men det sagde jeg også i. Ja. Ej. Som har evner ud over det normale. Jeg tror ikke, det passer. Men det tror jeg da. Jeg har i hvert fald hørt det der før. Har du det? Ja, det kan godt være, når du siger det. Mulighed for at blive til noget hen over efteråret og vinteren. Stor hjælp for andre. Kan give en masse varme og en masse frustrationer. Og skal have hjælp hen over foråret. Så bliver der en dovendyr, som prøver at slippe nem om det hele. Men alligevel charmerende, synes jeg også. Så er det godmodig også. Ja. Dum og godmodig. Det er dumt, ja. Ja. Doven. Hvad sagde du? Doven. Let og uforståeligt, når du kommer ord ud. Men elskværdig. De er sjove. Ja, det er mest sjove. Ja, det ja, det er mest sjove. Ja. Ja, Hvad laver de? det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. De er ude at se på dyr hver dag. Ja, det er så. Ja. Nogle gange også ret klamme dyr. Ad. Ja. Ad. Det er så ulykkert. Ja. Ja. Let vraltende. Går lidt sjovt. Har en sjov bagdel. Kedeligt hår. Lidt mørkt. Ser lidt bedrøvet ud. Men er elsket af alle. Ej, hun er farlig. Hun er mega farlig. Ja, hun er meget farlig. Ja, det er hun. Ja. Hun har også hår over det hele. Ad. Ja, det er så lidt klamt. Meget temperamentsfuld. Til tider lidt sur. Men nogle gange så bærer det også lidt over med hende, og så er hun faktisk den utrolig sødeste og gladeste person, der findes. Sjove ører. Kan drive mere eller mindre alle til vanvid. Han er grim, ikke også? Jo.
Så var jeg meget sød. Ja, det er han også. Ja. Det var Og sjovt. så var jeg lille smule frem. Eller også? Det er han ikke også? Jo. Hej Cecilie. Gudmor er stolt. Gudmor er meget stolt. Det føles jo næsten som i går, at jeg stod med en lille bitte pige i mine arme op ved døbefonden. Let utilfreds var der nogen, der syntes, du var. Men jeg valgte nu at tolke din larm som et stort, fedt, rungende ja. Og det du bevist i dag, var den fuldstændig rigtige tolkning. Vi er rigtig glade for, at du ville være gudmor til vores lille digte. Du er nøje udvalgt, og vi kunne ikke have taget et bedre valg. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig dag i dag, ligesom du havde ønsket den. En skøn dag i morgen sammen med dine kammerater. Til sidst, lækkert hår der, Cecilie. Det ser brandgodt ud. Mwah! Hej Cecilie Bak Hagedorn. Stort tillykke med i dag. Du får lige en flyvende hilsen her fra København. Håber du får en rigtig, rigtig dejlig dag. Tak fordi du gad at være gudmor for lille digte. Husk, lad nu være med at bruge alle pengene på blå mandag. Så er der finanskrise på tirsdag. Hej. Hej Cecilie. Selvom jeg har opholdt mig mest bag ved kameraet, så skal du også blive en lille hilsen med fra mig. Tillykke med dagen. Kære Cecilie, søde, dejlige, betænksomme, omsorgsfulde Cecilie. Tillykke med dagen. Håber du får en dejlig dag. Make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say